Giv mig god og sødt bare for noget øl. Skal du bare have noget øl? Du er fattig, Jan, mand. Du er fattig, Jan, du er, mand. Du er ikke en skid, mand. Ja, nej. Nå. Det er ikke noget, der er. Nej. Skal du i aften? Nej, skal jeg på kvælden. Hvad skal du ud? Hvad skal du? Du skal det, ikke? Du skal det, ikke? Pigerne, ikke? Pigerne, ikke? Ja. Hold nu kæft, hende, mand. Hold nu kæft, job, mand. Ja. Du bare, hvad skal du? Bare spænde for mig. Kender du nogen her tyrker på? Sukker på? Ja. Det er lukket. Ja. Okay, det er. Hvad skal jeg tænke? Hvor mange tjener måneden? 40.000 gang. Ja, 40.000 kroner måneden gang. Okay, hvor mange år? Hvad skal jeg tænke? Ser det ud? Nu er klappen der. Ja da. Nå, cool. Skal vi komme hjem med? Ja.